en maske retløs af. Det gør man ved at sætte højre pind ind i masken, som om man skulle strikke den ret, og så løfter man den ellers over på højre pind. Man sætter den ind i masken, som om den skulle strikkes ret, og bliver bare løftet over. Man kan også komme ud for, at i mønster skal man måske tage 2 ret løs af. Og så går man hen til nummer 2 maske, og går ind i både den første og den anden, og løfter dem over. Så en retløs af, ind i masken, som hvis den skulle strikkes, men bliver bare løftet af.